Mit navn er Arne Hvid. Jeg har en sjov historie. Her den anden dag, så går vi og rydder op ude på lageret. Så falder jeg over den her original special termostatstyring til en Miele vaskemaskine fra 81. Så lidt svineheldig har man da lov til at være en gang imellem.